der arrangement i Maritim Viden. Vi er ringet op til Christen Larsen, der er formand for Maritim Viden. Og velkommen til dig, Christen. Mange tak. Så, ja, som du selv siger, Jørgen, så har vi jo et nyt emne i Maritim Viden. Og du nævnte også, at det er den 23. november. Og det er ganske som sædvanligt, det som vi efterhånden kender, alle vores trofaste tilhører og besøgende, nemlig i Fiskeriets Hus. Og det er klokken 19.30. Der er det faktisk lykkedes os at få en aftale i stand med dronningens jagtkaptajn. Og det er sådan, så dronningens jagtkaptajn, han er altid kommandør. Så han er meget højt op ad rangstigen. Og han er samtidig, når de royale, de er ombord, så er han chef for kongeskibet. Og det har han været i nogle år nu. Jeg kan sige, at han det er sådan lige før han går på pension. Jeg tror, han har 1 eller 2 år tilbage. Så skal det udnævnes en ny. Og det er jo helt klart en meget, meget betroet stilling. Jeg kan sige, at han hedder Peter Schinkel-Stamp, og som jeg nævnte, så er han kommandør. Han har gjort tjeneste i søværnet i lige omkring 40 år. Og han har som alle søofficerer en meget spændende og også en rigtig varierende karriere. Og det omfatter mange ting. Jeg kan lige nævne nogle af dem. Han har været stationeret i udlandet, haft internationale udsendelser. Han har haft en hel del chefstillinger til søs og til lands. Og nu er han så adjudant for Hendes Majestæt Dronningen. Og det er simpelthen en imponerende karriere, han har haft. Og den er så rundet af med stillingen som dronningens jagtkaptajn og med alle de gøremål, det medfører ombord i kongeskibet Dannebrog. Jeg ved godt, at tidligere der har vi haft et foredrag netop om kongeskibet. Men det var sådan set, hvordan kongeskibet hvordan det var bygget, kongeskibets oprindelse osv. Her, der kommer vi til at høre en hel del om kongeskibet under sejlads og i drift. Og som Peter Stamp, han fortæller, jamen, så vil han også løfte sløret, hvordan det er at være ombord som besætningsmedlem, hvad han være som alle de øvrige, når de royale, de er ombord. Og han vil også fortælle, samtidig med at han fortæller om kongeskibet, så vil han vise billeder, og han har en hel del videoklip. Og han siger selv, det føles næsten, når jeg viser de her videoklip, så føles det næsten som om jeg er ombord. Altså tilhørende, de vil føle, at de er ombord, når dronningen hun er ude at sejle med det fantastiske skib. Så jeg kan i hvert fald garantere for, at det er en helt enorm oplevelse, der venter os. Han er han er en rigtig god foredragsholder. Så alle de, der kommer og deltager i det, jamen, de vil få en oplevelse, som vil lette historien om netop kongeskibet. Og der skal jeg lige sige, at jeg havde den store fornøjelse her i sommeren at være i Kolding, besøge Koldinghus, og netop den helt fantastiske udstilling, der var om kongeskibet Dannebrog. Så det var sådan ligesom lidt af en appetitvækker. Og en anden sjov ting, det er, at jeg har, som mange ved, også mange år på bagen i søværnet. Og i tiderne som morgen,
der var jeg officer, artilleriofficer i depotskibet Hjælperen. Og der havde vi en chef, der hed Stamp til efternavn. Og det nævnte jeg for Peter, vores foredragsholder, at jeg skal da lige have min nysgerrighed helt stille. Og så fortalte han, at jeg havde sejlet i depotskibet Hjælperen, og kaptajnen der, han hed Stamp. Ja, siger han, vores foredragsholder, det er faktisk min far. Og så det var egentlig ret sjovt, synes jeg. Kristen, der er ingen tvivl om, at det her, det bliver altidens foredrag. Ja, det gør det. Det er helt sikkert. Så, og igen, så er det sådan, at entréindtægten, det er 100 kroner. Foredrag, det er delt i 2. Og i pausen her, der får man selvfølgelig kaffe og kage, og det er i prisen. Så vi skal nok sørge for at tage godt imod folk inde i Fiskerishus. Tak for det, Kristen, og god fornøjelse med arrangementet den 23. november. Tak skal du have. Tak. Ja, tak i lige måde.